Vi er på Amager ved Prøvestenen. Vejbred. Strandvejbred. En halv tykke blade. Ja, der må være nogen, der har spildt af dem her. De er blevet takket, eller også er det vinden, der har... Vinden, der har... kanterne. Men de er sådan lidt halv tykke. Og nu kan vi se. Lidt halv tykke. Og smager sammen. Som de fleste andre strandurter smager det af salt og syre. Men den har ikke den bitre eftersmag, som mange andre har. Og så er man tilbage med en lille bunke fiber. Ja, lidt travlede. Så nok skæres ud. En gammel en som den her. Men den er flot. Den er virkelig flot. Sjældent set sådan et flot eksemplar. Ja, strandvejbred.